Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, og velkommen til faktisk... Ja, det er ikke faktisk den første video, jeg sådan optager, hvor det bare mig selv på det her videokamera her. Udover sådan fodboldvideo. Det tror jeg faktisk, det er. Jeg har aldrig vlogget eller noget som helst før, så det er sådan lidt... ja, det er noget nyt for mig, det her, men... Så jeg skal lige lade kigge ind i linsen, og ikke på hvad hedder det, displayet herovre ved siden af. Men egentlig, som I kan se på titlen, så tænkte jeg i dag, at jeg vil prøve at lave den her setup-video, som jeg har lovet, at jeg skulle lave sådan... fucking alt for længe faktisk, så det er sådan lidt, ja, jeg har aldrig fået det lavet nogensinde, og jeg tænkte, i dag er dagen, så jeg står godt lige ved min udstudie nu, bare lige for at lave introen hurtigt, men jeg går ind på værelset nu her, så skal jeg altså vise jer frem de ting, jeg har om mit setup, hvad jeg bruger til at redigere mine videoer osv., hvilke specs min computer har, sådan noget der, for det er sikkert mange af jer, der kunne tænke jer at vide også. Så ja, lad os egentlig bare hoppe direkte ind i det. Så vi har altså åbningen til værelset her, vi går ind en gang, her er det åbningen her, som I kan se, det er min lillebror, der har værelset inde ved siden af der. Vi går ind her, en lille smal åbning, men ja, det er jo heller ikke fordi, man skal stå og bruge så længe der. Vi lukker lige døren en gang, så ikke er så meget baggrundstrøg, og så går vi altså ind på værelset her, hvor vi først og fremmest bliver mødt af sengen her, hvor jeg har en Chelsea-trøje. Den skal jeg nok lige komme tilbage til lige om lidt, der er noget specielt, jeg skal lave med den. Vi har det her, det var alt mit shit. Sådan gamle bamser, en gammel ekstern harddisk, gammel printer, popfilter, alt muligt lort, som jeg ikke skal bruge længere, som egentlig bare ligger der. Så har vi her egentlig også bare altså en reol, som jeg tror vi alle sammen har det her også. En, hvor der bare ligger alt det lort, vi ikke ved så rigtigt, vi skal gøre med. Så det ligger der bare, for det ikke sådan ligger og flyder, kan man sige. Så ja, det er sådan set engang meget smalt. Og man kan jo egentlig sige, det her er ikke ligefrem det største værelse, hvis jeg lige paner rundt en gang her. Som sagt, ikke ligefrem det største, men altså, det kan jo det, det skal. Fordi, ligefrem fordi jeg skal stå og holde en fest eller noget som helst. Så ja, jeg er jo pænt tilfreds. I hvert fald, som sagt, hvis vi kigger herover, har vi altså et egentlig bare et kæmpe klædeskab, hvor alt mit lort ligger inde i, alt mit tøj og så videre. Så ja, og så i spejlet kan man se her, der har vi mig, jeg har sættet resten af værelset og så videre. Så ja, det er ikke ligefrem det fedeste at kigge på. Vi har medalje herover fra da jeg spillede, engang jeg spillede fodbold. Ja, jeg har spillet fodbold før, tro det eller ej, det skulle man ikke tro, når man så min fodboldvideo i hvert fald. Jeg har også den her medalje her, det var for første gang nogensinde, jeg var til en FIFA-turnering, hvor jeg blev nummer 2. Så det var faktisk fedt nok. En uplan her, den her den skal så væk, og det er det jeg så vil komme ind på med trøjen, det er fordi den her uplan her brugte jeg engang til at skrive videoer ned, jeg skulle uploade, men den kommer jeg ikke til at bruge længere, fordi hvis vi går herned i min skuffe her, hvor jeg har alt muligt shit, så har vi til gengæld også den her Chelsea billet, som mange af jer ved, så var jeg på Stamford Bridge og se Chelsea spille for første gang. Ideen med det er, jeg har den her Chelsea trøje her, hvor der bagpå står, hvis jeg kunne, det er svært at gøre med en hånd. Champions 17, kan I lige ane, at der står der. Den skal simpelthen være hængt op i sådan en ramme herover, og så skal jeg have kampbilletten og kampprogrammet hængende ved siden af. Så det er sådan set, det er planen med det. Ligger min lige tilbage i hvert fald. Så det er også en lille natkommode eller whatever, hvor jeg egentlig også bare har shit liggende. Hold kæft, det har egentlig shit liggende mange steder. Men ja, så den her, den skal op og hænge der, når jeg lige får tid på et tidspunkt. Så ja. Vi går videre. Der er lidt deodoranter, parfumer, whatever, lidt af hvert. Det er ikke sådan set ikke så meget specielt. Vi har TV'et lige her, så det vil sige, hvis jeg skal se fodbold og så videre. Så kunne jeg se det på TV'et. Problemet er bare, at TV'et ikke virker længere. Når jeg tænder TV'et, så går der sådan 20 sekunder, og så slukker det bare automatisk af sig selv. Så før var det ellers, at jeg sad her på den her stol her, og så hvis der var TV, så satte jeg mig lige og så kampen. Sådan ja, men det kan jeg ikke længere, så nu ser jeg det bare på computeren. Så ja, men lad os gå videre til setup i hvert fald, som det er nok alt sammen at se på, der er lige en cola der også. Jeg er ikke sponsoreret af Coca-Cola, men vi har først og fremmest blazeren. Den her, den købte jeg dengang, jeg var til Powerland. Fantastisk blazer, den kan virkelig anbefales. Bare have sådan en stående, fordi når det er så varmt, som det er udenfor nu her, så er det altså rigtig dejligt at få lidt luft ind. Vi har lidt fidget spinners her. Ja, jeg har fidget spinners, og jeg skal faktisk hilse at sige, at de er faktisk overraskende fede. Ja, det er det, jeg skulle kede af. Men ja, vi går videre. Lidt ur, pingpong. Og så videre, vi har min Xbox One S, som der er mange af jer, der ved, jeg har fået, eller som jeg har købt. Hvor jeg spiller på den der account, jeg fik af Danny Kreuz. Så den står her, den er connectet heromme til, hvor jeg hernede bagved har alle mine skraldledninger og så videre. Vi har mine to skærme. Den ene her, det er en, ja, hvad hedder det, AUC, NOC, jeg ved ikke engang, hvad fanden det er, men det er også lige meget. Fordi det er en fin skærm, den kan den skal. Et millisekund responstid, det samme med den her Acer-skærm her også. Så ja, det er sådan set ikke mere at lede efter. Det var egentlig bare, at jeg skulle have et millisekund responstid, og det var sådan set det. Vi har mit headset her, trådløst Logitech. Jeg ved godt, at der er ledning lige nu, det er fordi, den er ved at lade op. Men det er normalt et trådløst Logitech G
G930, tror jeg det hedder. Kan det passe? Det her Logitech webkamera, det er C925 eller sådan en stil. Jeg kan ikke engang huske, hvad vi sætter på. Hold da kæft. Nå, men den her, der er mange af jer, der kender. Det er det klassiske webkamera, som rigtig mange af os bruger, skal jeg altid sige. Tastaturet her, Logitech. Det er jeg rigtig glad for. Det gav lidt en god slat penge for. Men det lyder lækkert. Lækkert at taste på og så videre. Og det kan det skal. Det samme med den her Razer Death Adder Mus, og det samme med egentlig den her Razer kæmpe Razer, hvad er det, musemod jeg har. Det til når man skal lave flex i CS:GO. Kappa. Så ja. Vi har PlayStation her med controlleren til også at den står imellem de to skærme her, og så har vi altså også min mikrofon inden en podcaster. Hedder den røde podcaster eller road podcaster, og så har jeg den her boomarm til os, som sidder om bag ved bordet her. Så når jeg sidder her, så kan I se webcamet her. Det filmer om på mig, som sidder med den her baggrund her. Og så har vi altså mikrofonen her. Det her det er så computerskærmen, og jeg har alt med Elgato og OBS derop til og så videre. Og så her spiller jeg så enten PlayStation eller Xbox på. Så ja, det er sådan set fint. Jeg er glad for det. Hvis vi går videre her til noget lidt sjovere, så har vi altså computeren. Som I kan se, der er lavet sådan, at man, hvis jeg lige får computeren frem en gang, så kan I se, sådan her ser den ud. Nu sætter man lige helt ned på gulvet, så vi kan komme helt tæt på. Så vi har alle ledninger, der går til, både til jamen, ekstern harddisk og til mikrofon, webcam, alt det der. Så ja, vi kan se, hvis vi kigger ind her, vi har grafikkortet. Som er det her, kan man lige nå? Man kan ikke rigtig se det, fordi man ser bare mig i baggrunden. Det kan også være lige meget. Det er altså et GTX 1070 grafikkort. Så det er de nyeste, og det er et rigtig lækkert grafikkort. Processoren, det er en i7-6700K, mener jeg det er. Og så er der altså også 16 GB RAM. Og ikke mindst 1 TB harddisk. Så ja, også en 256 faktisk GB SSD i. Ikke mindst, så den er rigtig lækker, og altså det er en klar opgradering for den, hvad kan man sige, den bærbar, jeg havde engang, hvis jeg lige filmer om hulanser igen, jeg havde engang en meget gammel bærbar, hvor alle mine videoer blev lavet på, og det var sådan lidt, ja, når man skulle rendere, i selv bare i 27p, det vil sige ikke engang fuld HD, bare HD, med 30 fps, en 20 minutters video, kunne godt tage et par timers tid. Men den her, den har vi en 20 minutters video med 60 fps og fuld HD. Det er altså lidt mindre end en time. Så det er en væsentlig forskel. Hvis vi også kigger helt ind i væggen, man kan se det ordentligt. Det kan i hvert fald lige nå at ane måske her engang. Der sidder... okay, der ramte skærmen. Der er en Elgato. Der sidder den Elgato Game Capture. Hvis man kan komme helt tæt på den. Den sidder fast inde i det der PC. EI-slot, tror jeg det hedder. Og hvis vi kigger herom, så går den altså om til ledningerne her. Hvis vi lige, jeg kan ikke rigtig få filmet på det her, men det er rigtig dårligt af mig. Her kan I se, står Elgato. Det er der, den går ud til. Så der går ledninger op mod PlayStation og skærmen selvfølgelig. Så ja, og så har vi selvfølgelig jamen, alle de andre ledninger, der bare sidder herom. Internetkabel og så videre og så videre, så det er i hvert fald, jeg er tilfreds med det køb, jeg har lavet på den her computer her. Så ja, er der egentlig andet, nu sidder jeg og tænker mig, om der er andet, jeg kan vise jer. Jeg kan i hvert fald godt nok vise mig på computeren måske en gang, bare lige for at tjekke op på de programmer og ting, jeg bruger til at optage. Så hvis vi lige sætter, kan vi sætte kameraet et godt sted? Nå, det er også for lige meget, jeg filmer bare med hånden sådan her. Så vi har min baggrund her, der har vi mange af de ting, jeg bruger til at optage med, først og fremmest at spille herovre, Discord og så videre. Gang, Beasts, whatever. Men det jeg bruger til at redigere med, det er altså Sony Vegas Pro. Og det jeg bruger til at lave min thumbnails med, det er Photoshop, som jeg ikke lige har liggende her, men det ved jeg altså nok godt, hvad er. Den måde jeg så gør det på, det er, at jeg går ind i OBS, som vi har lige her. Der har jeg sat en masse scener op, der har jeg blandt andet en webcam scene. Og så går vi ind i Game Capture også. Hvis jeg kunne finde ud af at stave med en hånd, det kan jeg i hvert fald ikke, kan jeg se sådan der. Så det åbner vi op en gang, og så kan I se her. Optager egentlig bare med OBS webcam, og så optager mit gameplay med den her Elgato her, og så sørger jeg for at synke lyden, inden jeg går i gang, så det hele sådan, det passer sammen og så videre, når jeg redigerer. Og ja, så kører det egentlig bare, og så er det egentlig bare ind i det der Sony Vegas, som jeg kalder det bagefter, og redigerer, og så ind i Photoshop og lave thumbnailen. Så det er en lang proces, men det er også en spændende proces, og det er i hvert fald, altså man lærer mange ting, det gør man virkelig. Så ja. Det er vel sådan set det. Vi kan lige tage et kig på stolen også, så jeg der spørger. Det er altså en Arossi Gaming Chair.
som er rigtig, rigtig fint med det her puder her på. Det synes jeg er rigtig lækker, specielt sådan en som mig, der har problemer med ryggen. Vi kan også se, at man kan sådan justere de her armlæn her. Så ja, det er vel sådan set det for den her lille room-agtige skråstreg setup tur. Så ja, hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smid like på den. Hvis der er nogen spørgsmål, I har, hvis jeg ikke fik forklaret nogle af tingene godt nok, hvis der er nogen af jer, der tænker, jamen Kraus, hvad med det der, og hvad gør du det der, og så videre, så skal I være velkomne til at spørge om det, for så vil jeg mere end gerne svare jer på det. Så spørgsmål, skriv det helt ned i kommentaren endnu en gang. Hvis I nyder videoen, glem selvfølgelig ikke at smide like på den. Hvis jeg er ny på kanalen, så kan jeg selvfølgelig gå ned og klikke på subscribe-knappen. Og endnu en gang, tusind tak, fordi alle som er alle sammen. Og vi ses.